Så godmorgen, jeg har lavet mit morgenvideo. Det er nok ikke morgen for jer, men det er morgen, når jeg står op. Den er lidt i 10. Jeg har lavet en masse video i går, jeg går rigtig gerne i gang med den der Microsoft Flight Simulator. Så er jeg nødt til, at, hvis jeg skal købe en computer, den også kan køre. Så jeg fandt en på Elgiganten til 5.000 kroner. Med et GeForce 3060 kort. Så tænk på lige at det der firma, der hedder MM Vision, de sælger sådan nogle gamercomputere, men det er så til 8.500. Men det er så heller ikke 13. generation, det er helt nye 14. generation. Og så er der også det mærkevare som Asus. Mærkevaredel og Corsair RAM, så det bliver altså lidt dyrere, når der er navn på de der RAM og mærker. Så til gengæld så får man nok også lidt bedre kvalitet også. Så jeg tænkte på at prøve at sammenligne sådan en HP Gamer der i sidste nye udgave. Jeg tror det kostede 8.500. Og så sammenligne den med sådan en MM Vision. Så jeg skal lige åbne op. Vi kan også det der Phoenix kan vi også åbne, men de laver også sådan nogle helt tilbage i 10. generation. De laver nogle der er gamle der. Deres billige færdigsamlede computer, det er sådan noget Intel Core 10. generation, det står. Men de har også løbet, lad mig lige, jeg er ikke vågne nu. Så jeg skal lige tid til at åbne op. Så der er vi igen der. Jeg skal lige have min video op. Er det ikke for at skal sidde og lave video med det igen timevis? Nej, jeg vil lige prøve at se, hvad sidder der at dele på de der helt, altså som kører det sidste nye der på Elgiganten, de der Intel Core i5 14. generation, og sammenligner med MM Visions gamer computer. Også det billigste, deres budget gamer. Fordi de gør, det snyder altså lidt de andre, ikke, men de putter for lille strømforsyning på os noget. Altså på det der MM Vision, der ved man, kan man se helt præcist. Jeg tænker på sådan en køber sådan en helt en sådan stationær Intel Gamer, deres billigste 7.500, og så kommer der altså styresystem i. Så kan man lige lægge, kommer der 800, så det er nok mere, der er så 8.300. Så man vil lige se, og så er der heller ikke wifi på, så kan man også wifi. Så det er sådan mere 8.600, så har man sådan en med trådløs wifi og styresystem.
en MN Vision der, så tænkte jeg på lige sammenligne med, der var sådan en HP T8, sådan en 14. Der faktisk, når det er Lenovo's, men den gider ikke, der er alt for lav strømforsyning. 7.500. Så det er det billigste man kan få i 14, det er Lenovo, men den der er kun 310 watt strømforsyning, på den der er kun 310 watt strømforsyning. Så du siger, du kan ikke bare, det er sådan der sidste sny, og så kigger på strømforsyning, så men de skriver heller ikke alt hvad der er på. Se, 310 watt strømforsyning, det er altså alt for lidt. 310 watt, jeg tror der sidder nærmest det dobbelte på sådan en MM Vision strømforsyning. Så der sidder 650 watt på den her. Den er altså dobbelt så stor strømforsyning. Dobbelt så stor strømforsyning. Også, også mærkevarer, det er et Asus GeForce 4060. Og Kingston SSD RAM og Kingston RAM også. Og Asus, Asus Prime bundkort. Også et Asus GeForce, et mærkevarmt grafikkort. Det der ved man jo ikke hvad der er for noget. Og så kan man gå hele vejen igennem, så det er jo så 7-7,5. Men det er dem der ligger så i bunden, så den der strømforsyning, der kan man altså ikke lige opgradere. Du kan ikke opgradere den der til en 460, sådan et GeForce 460, og den strømforsyning er lav, så skal du tage skib strømforsyning ud. Så det der, men det er folk der ikke sådan, de kigger jo på prisen der, men altså pris og hvad der er inde i, følger altså hinanden af desværre. Så der er ikke sådan en eller anden magisk måde, sådan at man kan bare betale 5.000 og så få alle de her dele her. Så det koster, nogle gange koster det sådan, hvad det koster. Så de har sådan en 14. Nej, de har jo den der, men det er sådan 13, jeg vil ikke sammenligne det med den her. Men det skifter jo nærmest til hver dag. Det var den her, jeg kiggede på, men det er jo en 12. generation. Jeg kan ikke sammenligne sådan noget, der den anden er en 14. generation. Så det skifter jo hver dag, hvad de har. Men vi er oppe i 14. generation, så de der 14. generations kommer nu her sådan fra sommer og efterår. Og så rører de der 12. og 13. generationen på udsalgs. Så det er derfor, de der er jo 12, de er jo to generationer bagud. De her 12, de der Acer Nitro har de også haft i 12, men de er jo solgt nu. De har ikke nogen tilbage af de her Acer Nitro. Men jeg kan ikke sammenligne med den der, nej, den var så 7.500, den er lige stedet igen. Den var til 6.999 i går. Så og der sidder en ordentlig strømforsyning, der sidder 500 watt på sådan en. Der er harddisk, altså også måske lige et nummer, der er kun 512 GB harddisk. Den der er der 1000 GB på. Så jeg vil lige lægge mig op og klo. Først vil jeg tage mig et glas cola. Så ej, jeg skal bruge til det der Microsoft Flight Simulator, de der programmer og lufthavn, når man skal til at installere, det fylder jo mange gigabyte. Så det er så ikke nok at have 500 gigabyte. Så skal man bruge 200 gigabyte til styresystem, og så det der, så har man kun 200-300 gigabyte tilbage på computeren. Så får jeg det samme problem med, at styresystemet æder pladsen op på min harddisk. Stille og roligt, som det gør nu der. Den æder pladsen op til min computer dør til sidst. Så jeg prøver lige om jeg kan få min computer til at overleve et par måneder endnu. Nej, den æder, jeg har kun, jeg er nede på 20 GB. Jeg er nede på 20 GB plads. Jeg fik slet, det har uninstallet hele min Steam, alle spil og sådan.
og alle de der save-filer. Så skal sammenligne det med noget, skal man også sammenligne med sådan en 14. generations en HP eller hvad noget, så jeg gerne lige bare lægge mig her. Så er jeg lige kommet op, og jeg har høfeber og sådan. Men det er hver dag, det må jeg vende mig til. Så jeg skal lige tid til at komme i gang, jeg skal lige lægge mig. Så, men det var ikke det, der var min plan at købe en gamercomputer til 9.000. Det gør det jo endnu sværere for mig, jo. Jeg kan få noget til 5.000. Noget jeg kan bruge sådan lige nu, som ikke er for åndssvagt. Så også, som tiden går, får jeg jo mere og mere. 5.000, det er sådan set det eneste, der mangler på den der. Der mangler en noget mere ramme, men det må jeg selv købe. Jeg har også åbent sådan en Phoenix. Jeg må selv købe nogle ramme. Så må lige kigge igen. Jeg skal ikke købe de der allerdyreste Dominator-ramme. Sådan nogle der. Så jeg skal nok finde noget andet igen, når jeg tænker på at købe nogle gode ram. Men man kan ikke sådan. Men det må lige, vente tilbage til det. Så fik jeg åbne den der. Den her er jo fint nok lige til at starte. Der mangler sådan nogle ram. Det er det, jeg tænkte på at købe. Hvis jeg ikke købte det allerdyreste. Der kan sidde 32 GB, så man køber 2x16 RAM. 2x16 GB RAM. Så må lad os prøve at finde en, ikke gider ikke den der Lenovo, der er 14. Den der, der er strømforsyning 310 watt, så det vil ikke være noget godt køb. Det var den der i går, det er en 13. generation, den stod til 500 kr. Lavere i går. Så der er sådan en her, der er sådan en 14. generations her. Så prøv at sammenligne det med den. Lige flytte den der på den anden side, den som jeg godt kunne bruge til flysimulator den. Nej, jeg kunne købe sådan en på min kaskredit, så er det overstået. Men så mangler der RAM og alle mulige ting, og så er sådan. Nej, den der til 7.400 her, den var 500 kr. Mindre i går. Så. Så lad os se, det er deres, den HP's, det koster 8.500, du kan se. Den der er vi også op, vi er også op på 100 kr. Mere. 8.500. Og så kan man så sammenligne, hvad der er på. Det er også en 5. generation. Det er et 40. Strømforsyning er 600 watt, der er stadig bedre strømforsyning, er allerede større på den her. Strømforsyning er 650 watt, og det er også en mærkebar. Det er en Corsair op strømforsyning, og så kan man gå ind og lige op, du gider lige bruge lidt flere penge.
man kan lige opgradere strømforsyning 200 kroner. En god idé, jeg kan lige gøre sådan noget. Også opgradere køleren. Man kan også få en ekstra kabinetkøler. Meget godt at få sådan noget på. Der står heller ikke noget om, hvor mange er på den her. Der står heller ikke nogen, hvor mange køler der er på. Hvor mange blæser, der sidder i kabinettet og sådan noget. Så det er deres billigste. Det er en i5-1440F. Det er den samme her. Og det er et 40-60 Ti. Det er et Asus 4060 med 8 GB på RAM. 16 GB. Der er så et, der er sådan en no-name strømforsyning. Den anden er 650. Så kan man så se, hvor mange RAM. Så der er kun der er to RAM-slots. Så der kan sidde 2x64 den der. Men det er så det der motherboard, det er jo sådan et no-name. Så ved jeg ikke om du kan se chipset. Man kan ikke se hvilken bundkort og chipset der sidder på. CPU, luftkøling, støjler, ikke hvor mange blæser og sådan nogle ting. Der står heller ikke læs og læringsmærke. Det er en Western Digital. Så to ledige RAM slots. Og der sidder så, der er så et slot, så det er 16 GB i, så du kan putte 16 med i den her. Så det er jo godt nok, at de ikke har valgt at putte, de kan putte 2x8 i. De kunne også have sparet lidt ved at putte, det er billigere at putte 2x8 i end 1x16. Det har de så ikke gjort. Så skulle de have sparet 50 kroner eller sådan. Så du ser der. Der sidder nok bare en enkelt RAM-klods. Det er hurtigt 600 MHz. 6000 MHz RAM. Og her er det 4800 hastighed. 4800 hastighed, så hastigheden er også lavet. Det siger jo ikke noget, det er sådan no-name, no-name bundkort. Det der, det er et Asus B760A Prime. Det kan man gå ind og kan man finde her. Hvad hedder det? Asus A Prime bundkort. B660MA. Det er nok det der. Det ser uden, hvor det mærker nok, for der sidder wifi på det her. Hvorfor man skal tage, det er nok der bundkort uden wifi. Så man skal betale ekstra for et wifi. Intel wifi trådløs netkort. Der bliver så mærkeligt, at de gør det. Og ikke bare vælger, så sådan et, der er en kort main til her med wifi på. Men der er nok en grund til, at de gør det. Så det er sådan et bundkort her, som muligvis er på et Asus 760MA Prime. Så det er sådan et bund, men det er jo et mærkevare bundkort. Det her aner du ikke.
på den her HP. Du aner ikke, hvilken bundkort. Det er sådan no name, det er et HP bundkort. Står ikke noget med chipset. Står ikke noget, hvilken chipset der er. Og så det der GG-Force, det er også sådan et no-name kort, jo. Så kan du også se, der er ikke det 8.500, og så plus er der kun 2 slots. Og der max hastighed er 4.800. Så kan man så gå ind og se, hvad er helt op til 7.200 understøtter det her bundkort i hastighed. Støtter. Der er 4 slots op til 7.200 OC overklokken 128 GB. Og så kan man også downloade supportet både 12. 13. og 14. generationspladserne også. Så det er sådan en, man får til 1200, så man kan også bare bygge sin egen computer. Så, altså bare det, man behøver ikke købe det dyreste, for eksempel, det er sådan en 1200 kroner. Man behøver ikke at købe det dyreste og det dyreste hele tiden. Man kan også bare bygge, så gør det sådan lidt budgetagtigt. Så man, altså, man får meget ved at vil jeg lige betale lidt ekstra. Så der er et der til 1700 kroner med wifi på. Sådan et der. Men altså der er ikke sådan sindssygt, så man kan få et bedre chipset her på 300 kroner mere kan man få. Sådan et der chipset. Men altså musik bare, det er lige meget, men altså for 300 kroner mere, så kan man få sådan et Asus TUF bundkort. GB RAM. Men altså bundkort er altså vigtigt, det er ikke der man skal spare, man skal ikke spare på bundkort, så bedre, og fordi når man først købte et bundkort, det er ikke sådan lige til at skifte ud. Så er det så bedre måske, og altså det der med at købe, spare, for eksempel købe sådan et bundkort her. Så skal man sige, at man købte sådan et bundkort. Og så vil man have sådan en der. Og så køber man sådan en i7 14. generation, sådan en. Så hvis man prøver at spare penge på bundkortet, så vil man godt have en i7 på. Så er det 5.000 kroner og sådan noget. Og så kan man så gøre det omvendt. Så man så siger, okay, jeg gider ikke at spare på bundkort, du køber det dyreste der. Til 28, sådan rigtig super lækker gamer, man kan opgradere på næste 10 år. Køber man sådan bundkort, men så har man så ikke så meget, så vil man egentlig gerne have. Man vil gerne have sådan en i9. Nej, men gerne i længden, man har ikke brugt penge til det, men i længden, man vil godt have sådan en CPU, den der til 5.000 i en gang imellem. Nej, på et eller andet tidspunkt, når man har nogle flere penge til sådan en, man godt vil have i på lang sigt. Og så man starte med en i5. Man kan starte sådan en i5 her. Jeg kan godt lide, der er tier, som vælger den lidt dyre, vælge den der med chipset på. Fordi hvis grafikkortet går stykker, så virker computeren uden et grafikkort. Det gør den ikke, for der er ikke nogen grafikchips, så jeg tror jeg vælger den der.
og så kan man så slette det andet app, det var så 5.000 af det andet. Slet den der i 7. Så er der faktisk billigere. Så får du super godt bonekort. Men sådan en der. Så har jeg kigget på det kabinet. Tror jeg vælger sådan et Asus TUF GT, sådan et kabinet her. Så det bliver altså hurtigt så strømforsyning. Altså strømforsyning skal man altså heller ikke spare på. Så det er jo meget godt at få 750 eller mere. Mellem 750 og 1000 i. Så du kan godt se, altså man går ud i byen, så sidder man og drikker på 1000 kroner op på en café. Der kan man få en strømforsyning, en god strømforsyning, 10 år eller sådan. Så de der gamers strømforsyning her. Så der er sådan noget til 800. Men de har også de der Asus ROG Strix. Så der er sådan en 750 watt. Er der sådan en? Så den er faktisk dyre, den der. Så det er sådan, enten skal man putte sådan en 750 watt på, eller 1000 der. Så der er så 400 kroner mere. Så hvis man putter sådan en 1000 på, jamen så er der også, så kommer også i fremtidens grafikkort bruger mere og mere. Så det er jo nok bedre det at putte sådan en 1000 på, fordi i stedet for at spare 400 kroner. Altså hvad 400 kroner i dag, det er jo ikke skud at drikke penge op. Det er så 7.500 sådan noget. Så det er sådan noget, man kan købe stille og roligt. Så man kan starte med at købe et kabinet og en strømforsyning. 2800 kroner sådan noget, så har man noget til at starte med. Så det er jo svært, men det er ikke det, der var planen nu. Jeg skal i hvert fald ikke bruge 9000. Fordi så inden jeg køber en der, så tænker jeg også, at vi skal få lidt sjovere kabinet på. Put lidt mere spændende kabinet, og så når endelig jeg er i gang, så synes jeg også, der skulle. Så vil jeg godt have 2000 GB harddisk på. Der er også en harddisk, der er ekstra hurtigt. Det kan jeg altså ikke betale, så for eksempel i stedet for 1000 GB til 2, der er 600 kroner mere. Og så for 200 kroner mere, så kan man få nærmest meget højere læsehastighed. Så det er altså, det er lige spare 200 kroner det computer, man skal have 10 år eller sådan noget. Så det kan altså ikke betale sig at gøre, for det giver jo ekstra hastighed. Den der skrivehastighed. Læse og skrive, der er også en ekstra hurtig en der på 700, kun 1000. Så det bliver altså hurtigt, bliver hurtigt en masse penge, det gør det. Og så opgraderer strømforsyning, skal man altså heller ikke spare på. Også en ekstra køler, det er jo billigere på sådan en på. Og en ekstra køler på den der. Og så kan man så også overveje at putte nogle, endelig er i gang, putte nogle flere ram på.